Vi er kommet til bevis nummer 1 for topunktsformlen. Et bevis er en måde at komme frem til den her formel på, ved at starte med ting, man ved er rigtige, og så laver man rigtige skridt, indtil man ender på formlen. Så et bevis, der må man altså ikke, der er altså endemålet af det, der står i den blå boks. Jeg må ikke starte med at skrive det op. Det jeg ved, det er bare, at vi har 2 punkter. Vi har punkterne. Det ene punkt hedder x1, y1. Det ligger et eller andet sted. Og det andet punkt hedder x2, y2. Bemærk, hvordan jeg ikke siger noget som helst om, hvorhen de ligger i koordinatsystemet. Jeg kan godt tegne en lille skitse. Det kan være, de ligger sådan her. Men det ved vi jo ikke. De kan ligge hvor som helst. Det er bare 2 punkter. Vi kender deres koordinater. Det er det eneste, vi ved. Og jobbet er så at finde hældningen af den rette linje, der går igennem de 2 punkter. Hvad ved jeg om rette linjer? Jeg ved, at rette linjer altid har forskriften y lige med a gange x plus b. Det betyder, at hvis den der blå linje, hvis den er beskrevet ved y lige med ax plus b, hvis jeg så tager og sætter x1 ind på x's plads, så ved jeg, at resultatet skal være y1. Hvordan gør jeg det? Det gør jeg, fordi at jeg ved, at hvis jeg sætter x1 ind her, så ved jeg, at resultatet skal være y1. På samme måde så ved jeg, at hvis jeg sætter x2 ind, så skal resultatet være y2. Ellers så ligger de punkter jo slet ikke på linjen. Så det kan jeg bruge. Jeg ved, at hvis jeg skriver x1 ind på x's plads, så ved jeg, at resultatet skal være y1. Jeg ved også, at hvis jeg sætter x2 ind på x's plads, så skal resultatet være y2. Så de her 2 ting, de passer simpelthen i og med, at den blå linje går igennem de 2 punkter. Så skal det her være rigtigt for den rette linje. Jeg ved ikke noget om A, jeg ved ikke noget om B, men jeg ved bare, at det der, det gælder. Godt. Så får jeg det idé, at jeg gerne vil regne ud, hvad giver y2 minus y1. Det kan jeg godt regne videre på, fordi jeg ved jo, hvad y1 er. Jeg ved, hvad y2 er. Y2 det er alt det der. Så det kan jeg skrive i stedet for y2. Inden i en parentes, a gange x2 plus b. Alt det her, det er jo bare y1. Y2. Ikke? Og så skal jeg jo skrive minus, og så gør jeg det samme med y1. Y1 det var alt det der. Så a gange x1 plus b. Så y2 minus y1 giver det her klap noget. Der er 2 parenteser. Det er det første, vi skal løse, ifølge vores Pegasus-regel. Så parentesen skal håndteres. Den første parentes, der står ikke noget foran. Det er bare en plusparentes. En plusparentes, den kan man bare hæve. Den kan man bare fjerne, hvis der ikke står noget gange på. Så det er ikke noget problem. Til gengæld er der en minus her. Vi ved, når man hæver en minusparentes, så skal man ændre fortegnet inde i parentesen. Så det der plus der, det bliver til et minus, når man hæver parentesen. Det er faktisk en god ting for os, fordi når vi så kigger på hele det her udtryk, så står der plus b der, og der står minus b der. Så uanset hvad b er, så forkorter det jo bare væk. Det bliver bare til 0. Plus b minus b, det giver 0. Så tilbage der står der faktisk bare a gange x2 minus a gange x1. Nu skriver jeg så det, man kan skrive det som. Jeg kan skrive det sådan her, og det skal jeg nok forklare hvorfor. Jeg kan skrive det som a gange en parentes med x2 minus x1 inde i parentesen. Hvorfor kan jeg det? Det er fordi, hvis jeg prøver at regne baglæns, hvis jeg prøver at sige, at jeg starter med det der, og ganger den parentes ud, så ved man, når man har et tal ganget på en parentes, så skal man gange på hvert led. Så hvis jeg ganger det her ud, så starter jeg med at få a gange x2, den står der, og bagefter får jeg a gange x1, den står der. Så fordi det her ender med at give det der, så må det der være det samme som det der. Så derfor kan jeg sætte et lille tegn der. Så vi har faktisk vist, at y2 minus y1 er lige med a gange den her fede parentes. Og så er beviset faktisk slut, eller mindre, fordi det eneste vi skal gøre nu, det er bare at få a til at stå alene. Og man må gøre hvad som helst i en ligning, bare man gør det samme på begge sider. Og det jeg har lyst til at gøre på begge sider, det er at jeg dividerer med alt det der på begge sider. Fordi så forsvinder det nu derovre. Jeg skriver det lige helt ud. Så kommer til at stå y2 minus y1, og så skal jeg dividere med x2 minus x1 herover. Og så skal jeg selvfølgelig også lige, nu skriver jeg det rigtig fint ud. Nu har jeg divideret med x2 minus x1 på begge sider af de her streger. Der står altid en skjult parentes uden om nævner og tæller i en brøk. Så den sætter jeg lige nu, så den ikke er så skjult. Fordi så er det nemmere at se, at det der forkorter ud. Men ganger og dividerer med det samme. Og det der står tilbage, det er a. Og hvad har jeg vist? Jeg har vist, at a er lige med det der. Og det var det, jeg gerne ville vise. Jeg vil gerne bevise, at topunktsformen er rigtig. Så det der, det var resultatet. Og nu har jeg bevist den sætning.
sætter jeg en lille firkant for ligesom at fejre, at jeg er færdig med at lave et argument. Det var bevis nummer 1.